Hej og velkommen til. I dag laver jeg en lidt anderledes video. Det er fordi, der er rigtig, rigtig mange, som der har spurgt mig om, hvordan jeg redigerer videoer. Jeg er absolut ikke nogen professionel i denne her fag, men jeg har redigeret rigtig, rigtig mange videoer igennem min tid. Jeg bruger noget, som der hedder Movie Editor Pro, som man kan få på Steam. Og jeg synes selv, at det her program, det er okay. Der er selvfølgelig nogle ting, som den kan godt drille med, men jeg synes selv, at den er god. Jeg har altid købt denne her, og den kan fås rigtig, rigtig billigt. Den koster imellem 250 til 500 kroner. Og så får man alt det, som der nu skal være der. Som eksempel, når jeg trykker på den her, så kan jeg så gøre billedet mindre, så den passer ind til det, som jeg gerne vil have. Nu går jeg lige siger free, og så kan jeg så selv bestemme, hvordan skærmen den skal være. Bum. Og bum. Og det er jo det, som der er med, når man så sidder og redigerer sine videoer. Det er, at man skal hygge sig med det. Man skal ikke have stress, man skal ikke skynde sig med det. Det her, det bliver faktisk en rimelig nem video at redigere. Fordi nu ved jeg jo selv, nu kan jeg jo huske, hvad jeg lavede på den her video, og jeg ved med lydene, jeg kan se her, hvor lydene er, når vi går helt ind. Så går jeg jo ind selvfølgelig og lytter til, jamen jeg siger noget her, du tegner et eller andet, og så skal man tegne det. Så skal man næste gætte, hvad det er, og så skriver de det, så tegner man videre. Og så hvis jeg ikke så synes, det lyder specielt godt, så kan jeg så gå ind og trykke på den her runde ind, og så kan jeg sætte min egen lyd ind, så at det kommer til at lyde en lille smule bedre. Men alt i alt, så det her, det er en video, som der er 40 minutter, 44 minutter lang. Jeg tror, at jeg kan redigere den her ned på en halv time til en time. Måske kortere, fordi det er faktisk en rimelig hurtig video, at jeg kan redigere ned. Og så når jeg så har redigeret det ned, så kan jeg så arbejde en lille smule med lyden. Teknisk set, så kan jeg også arbejde med lyden nu, fordi man har mange programmer og sådan noget. Det kan man se, om den kommer op i det røde, en felt her, som jeg så, den er meget, meget lille, desværre. Men der er en her, når jeg sætter det i gang. En blind Harry Potter. Så kan I se, at det der er sådan en grøn en, som går op og ned. Hvis den kommer op i det røde felt, så betyder det, at den... Jeg kan ikke huske det ord. Men det er, at så bliver lyden ødelagt. Og så skal man sådan ind her og redigere det ned. Og hvis det ikke hjælper, så er det, fordi ens mikrofon har været inde og været for høj. Så kan man ikke gøre så meget andet end at slette det hele. Det er sket en par gange gennem min tid. Det er derfor, jeg siger altid, når man skal lave en optagelse af en eller anden, så lav en testoptagelse af det, og så kan I så gå i gang med at optage, når I selv synes, det er fint. Mange gange så tager jeg optagelsen ind her og ser om, jamen, hvordan ser det ud? Er lyden for høj? Hvordan er det hele? Kan jeg overhovedet høre mine kammerater snakke? Så jeg tog faktisk bare en chance med, jamen kan jeg høre dem og sådan noget, nu livestreamede jeg, så tænkte jeg, ved du hvad, jeg livestreamer, og jeg optager også lige, og så, ja, og heldigvis, så kan man høre dem. Alt i alt, så er det sådan, at jeg gør det fra start af, så går jeg så ind og redigerer det ned. Den her video, 44 minutter, det er rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Jeg vil have denne her video ned på minimum 10 minutter. Hvis den går over 12 minutter, 13 minutter, så sidder jeg, goddammit, jeg er nødt til at redigere det en lille smule mere ned, og så er jeg nødt til at tage nogle ting væk, hvor jeg siger, okay, den er ikke så sjov alligevel, den fjerner jeg, og så videre, indtil den kommer ned til 10 minutter. Hvis det hele er rigtig, rigtig underholdende, så siger jeg, okay, jeg laver den op til 12 minutter. Jeg vil ikke gå over 15 minutter, så er det nærmest ulovligt for mig. Det er i hvert fald min mening med det. Fordi det her, det er en highlight video. Hvis det er en gameplay video, så er det nogle gange anderledes. Som sagt, så redigerer alle mennesker,
hver sin måde. Hvis det er en gameplay-video, så må det gerne være en halv time, 45 minutter. Men hvis videoen, hvis man får den ind her, og den er 2 timer lang, så skal man prøve på at redigere det så meget ned som overhovedet muligt. Fordi hvis der er som eksempel her, det her, det er super kedeligt. Der er ikke nogen, som der snakker. Der er ikke nogen, som der er underholdende. Det er super kedeligt. Og det er der hele vejen her. Og det er jo meget lang tid. Det kan godt være, at det kun er 10 sekunder, 15 sekunder. Måske endda også 3 sekunder, som der måske ikke lige passer ind. Rediger det væk, fordi lige pludselig, så i stedet for, måske som nybegynder, så lad være med at slette det, men at sætte det herover i stedet for fluff. Så man redigerer det væk, og så sætter det herover. Og så når I er færdige, jamen, så kan I se, jamen, hvor meget har jeg egentlig redigeret væk. Så opdager I, jamen, jeg har faktisk redigeret 2 minutter væk. Hold da op. Jamen, okay. Og det opdager folk. Min anmeldelse YouTuber, det siger jeg rigtig, rigtig meget. Og det er jeg rigtig, rigtig dårlig til. Jeg har prøvet rigtig, rigtig mange gange, hvor jeg har redigeret min væk. Så der har gjort, at den er blevet 1 minut kortere. Som der også er positivt, fordi så bliver videoen kortere. Og så når folk ser den komme op på YouTube-kanalen, så siger de, hov, det er en kort video, som der er der. Ved du hvad, jeg går ind og ser den. Så er der en større chance for, at folk går ind og ser videoen. Også at ser hele videoen. Så et eller andet sted, så vil jeg prøve at redigere den her ned, og så ser vi, hvor meget jeg egentlig har fået væk. Så vi siger, at vi har, lad os se, nu har jeg så lavet alt muligt andet her, hvor jeg er skrevet til folk. Så det er cirka 43 minutter. 43 minutter, det skriver vi lige ned, sådan der. Og så begynder jeg så at redigere ned, og så ser vi, hvor meget jeg har tilbage. Så vi ses. Godt. Nu er jeg så vendt tilbage, og jeg tror faktisk ikke, at jeg brugte så lang tid på det, som jeg havde frygtet. Men den var også rimelig nem at redigere. Nu, som I kan se, så er jeg kommet op på 14 minutter og 20 sekunder, som jeg sagde, at jeg ikke ville. Men jeg synes selv personligt, at den var rigtig, rigtig underholdende. Men det, som man så kan sige, den kom ikke over 14 minutter. Det er over 15 minutter, som jeg også sagde var fint. Men som sagt, jamen det er til person med, hvordan man vil redigere videoen. Men det, som der er vigtigt, det er, at jeg har fået redigeret rigtig, rigtig meget væk. Jeg har fået redigeret en halv time væk. Og det er rigtig, rigtig meget. Tænk, at det er noget, som folk ikke vil synes er sjovt, hvor der er stilhed, hvor der ikke kommer til at ske noget, så er 29 minutter rigtig, rigtig lang tid. Så det er jo dejligt. Og så har jeg selvfølgelig fået sat noget musik ind. Det er så også, hvad man kan lide og sådan noget. Nu har jeg bare taget sådan noget her. Og det er så selvfølgelig skruet rigtig, rigtig langt ned, så at det ikke er noget, som man, det er ikke noget, som der er vigtigt i videoen, men at man bare lige kan høre den, sådan lige kan fornemme, der er en eller anden, så der ikke er sådan en total tavshed. Jeg kan godt lide, når der er en lille smule musik, jeg bryder mig ikke om, når jeg kommer ind i en video, og det er teknomusik, noget som der virkelig brager igennem, fordi så begynder jeg at fokusere mere på musikken, end det som personen siger. Men som sagt, så er det jo personen selv, som der har en mening om det. Det her, det er bare min mening om det. Så det er en video, som jeg kommer til at lægge ud på kanalen. Så I selv kan bedømme, om den er god eller dårlig. Jeg vil gerne lægge begge videoer ud samtidig, så der er rigtig, rigtig mange, som tænker, hvorfor filen lægger du 2 videoer ud samtidig? Det er fordi, den her video, den skal så gå over til den her, som I ser her. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I ser så med. Nu vil jeg så gå op her, og så vil jeg eksporte, og så vil jeg vælge den her Video as MPEG-4. Og så vil jeg trykke på den, og så tager det måske en halv time for den, at den får lavet det om til den rigtige fil, og så ligger jeg den op. Og så skal jeg selvfølgelig lave en thumbnail til den. Og thumbnail, det har jeg aldrig været rigtig god til. Jeg plejer til at finde ud af en eller andet, men det er ikke det, som jeg har så meget fokus
på, eller ikke fokus, men bare ikke er god til at redigere sådan noget. Men alt i alt, tusind tak fordi I så med. Jeg vil blive super glad for, hvis I gav videoen en like, og forhåbentlig hjælp den her video med, måske ikke med, hvordan man redigerer, men hvordan ideen er, hvordan man skal redigere videoer. Med som eksempel, lyden, den skal være den rigtige højde, lyden skal være god, lyd og så noget baggrundsstøj, måske. Og så redigere det ned til, at det har en god længde, redigere nogle kedelige ting væk og sådan noget. Fordi tavshed, stillhed og sådan noget, det synes jeg selv er røvkedeligt at kigge. Og jeg går aldrig nogensinde ind i en video, som der er 40 minutter lang. Det er i hvert fald meget, meget sjældent, at jeg gør det, så det er, fordi jeg kender YouTuberen. Eller det er en specifik videoformat. Så det er i hvert fald det, som jeg vil sige. Tak fordi I så med. Vi ses.